Danmarks Bridgeforbunds vegne vil jeg rigtig gerne byde jer alle sammen rigtig velkommen til den 12. udgave af Bridge Festivalen. Det er 3. gang, vi mødes her i Svendborg. Vi har jo lavet en aftale med Svendborg Kommune. Den udløber i år. Vi har været så glade for at være her, og synes, vi har fået så stor opbakning både fra kommunen og det lokale erhvervsliv, så vi her for en måneds tid siden har underskrevet en ny aftale med Svendborg Kommune om, at vi også holder festivalen her de kommende 3 år. Dejligt at høre. Det tager jeg som udtryk for, at I synes, det var en god idé. Det synes jeg i hvert fald selv. Det tror jeg også, at borgmesteren for Svendborg Kommune, Lars-Erik Hornemann, gør. Lars-Erik står her. Han vil godt lige sige et par ord til jer. Tak. Ja, tak for det, og hjertelig velkommen til Svendborg. Det kan jo ikke kun være dem fra Svendborg, der klappede lige før, fordi de så ikke skal køre så langt. Jeg er glad for at høre, at der også er sådan en bred opbakning til den aftale, der er lavet, og jeg er rigtig glad for, at det lykkedes at lave den aftale med Danmarks Bridgeforbund, så vi kan se frem til det her arrangement også de kommende 3 år. Tak til også Svendborg Idrætshallen herude og hallerne, caféen her, som står bag det praktiske, og tak til vores erhvervsliv, som også aktivt støtter op omkring og har været med til at gøre det muligt, at vi kunne gå ind i den her kontrakt. Jeg håber, I får nogle rigtig gode dage her. Det er sådan, at Svendborg Event, som er vores samlende aktør i forhold til de mange aktiviteter, der er i Svendborg, de har faktisk en stand herude i foyeren. Og benyt jer derfor af at komme og snakke med dem, så I kan få nogle gode idéer, for forhåbentlig skal I jo ikke sidde herinde. Jeg ved, I skal sidde her længe i dag. Hvad sagde du? 58 spil, og indtil kl. 11 i aften. Det er godt, der ikke er DM, eller hvad hedder det, EM-finale i aften i fodbold. Det er på søndag, men I er selvfølgelig fuldstændig optaget af at spille bridge, så det har I nok ikke skænket en tanke. Men når nu I får tid til også at komme ud, jamen prøv at spørge dem derude i foyeren, få nogle gode idéer, tage en tur med Helge, måske sejle ud fra Svendborg Havn omkring Christiansminde, omkring Grasten, Troense, Valdemar Slot, få en oplevelse i det sydfynske øhav, gå på Naturama, Nordens flotteste naturhistoriske museum, med lige nu fokus på Brasilien faktisk, en oplevelse værd. Så benyt jer af det. Jeg håber, I får tid til det, også at nyde gaderne og livet på caféerne og så videre her over de nærmeste dage. Men hjertelig velkommen til. Jeg er stolt af at kunne byde jer velkommen igen. Jeg håber, I vil nyde at være her. Vi skal gøre, hvad vi kan alle sammen, så I får en god oplevelse ud af det og får lyst til at komme igen. Rigtig god fornøjelse, fair play, og må det bedste hold vinde. Tak.